Mit navn er Haji, Og mit navn er Abdel Salam. og i denne video vil vi præsentere, hvad vi har arbejdet med i 3D Experience sammen med Karan, som en del af vores mini-projekt. På det der kursus har vi lært, hvordan man bruger 3D Experience som et PLM-system i forbindelse med produktteknologi. Først lærte vi, hvordan man designer en simpel del i 3D Experience, og så laver vi en assembly for at samle delene til en færdig produkt. Vi lærte også at tilføje kinematik til designet, så vi kan vise, hvordan delene bevæger sig i forhold til hinanden. I vores eksempel laver vi 2 home positions for at vise, hvordan mekanismen fungerer. Derefter lærte vi, hvordan man importerer produktstrukturen, inklusive EBOM og så MBOM, for at forstå, hvordan produktet er opbygget, og hvilke komponenter, der indgår i den. Forskellen mellem EBOM og MBOM er, at EBOM viser, hvilke del, der indgår i designet, og deres relationer til hinanden, mens MBOM fokuserer på, hvilke processer, der skal udføres, og så i hvilket rækkefølge skal de også udføres, for at fremstille produktet. Så laver vi en procesplan i 3D Experience, der dækker alle trin i fremstillingen. Vi har brugt også Gantt-diagrammer og work-load balance tools til at se, hvor lang tid hver station tager, og hvordan vi kan fordele opgaverne bedre mellem stationer, og hvordan man kan forbedre effektiviteten og kapaciteten af processen. I dette tilfælde, så Gantt-diagrammer viser total cycle time i processen, så de tager 100 sekunder, og også cycle time i selve robotcellen tager 38 sekunder. Derefter lavede vi et planlayout for at vise, hvordan fabrikken kan se ud i fremtiden, og hvilke ressourcer og så mekanismer, der bliver brugt i processen, og hvor de der sådan, mekanismer og processer befinder sig i hele produktet. Som et eksempel på, hvad 3D Experience kan, laver vi en simpel robotsimulering, hvor roboten løfter atomkaffer og placerer den på bordet. Dette viser, at man kan simulere robotbevægelsen direkte i 3D Experience.